Vi er gruppe 8, og vi vil gerne præsentere vores perspektiv på den satte case af Sydhavn Teater. Det her, det er Peter Simon. Han skal ind og se en forestilling på Sydhavn Teater. Han får en lang mail, og man synes er lidt uoverskuelig, så derfor vælger han ikke at læse den. Peter Simon vælger derfor at møde op på Sydhavn Teater den dag, han skal se sin forestilling. Men han er lidt forvirret. Hvor skal han egentlig hen? Hvor skal man ind henne? Der er lidt mange spørgsmål, der popper op i hans hoved. Det bliver lidt uoverskueligt, at han ikke kan finde ud af det. Vi forstår altså, at folk måske godt udefra kan have lidt svært ved at vide, hvor Sydhavn Teater er, og om de står for den rigtige indgang. Og der står lidt mange ting i deres mail, som ikke rigtig er gjort overskuelige at læse. Men hvad kan vi egentlig gøre? En mulig løsning med hensyn til mailen kunne være at lave nogle overskrifter, så det bliver overskueligt for læseren at læse al den information. En mulig løsning kunne være at male en af væggene grønne inde på teateret, så folk kan genkende teateret udefra på den her grønne farve. På væggen kunne der hænge billeder og tekster fra de tidligere forestillinger på Sydhavn Teater.